Nu skal vi undersøge, om personen har en normal vejrtrækning. For at kunne undersøge, om der er en normal vejrtrækning, skal vi starte med at skabe frie luftveje. Vi skaber frie luftveje ved at lægge en hånd på panden og bruge fingerspidserne fra den anden hånd til at løfte hagen op. Placer din kind tæt på vedkommendes mund. Kig på brystkassen og se, om du kan se, at den hæver og sænker sig. Føl efter, om du kan mærke åndedrættet mod din kind. Og lyt efter, om du kan høre vejrtrækningen. Hvis der ikke er nogen vejrtrækning, så er personen bevidstløs og trækker ikke vejret og har brug for hjælp. I øvrigt, hvis personen har en vejrtrækning, som siger noget i retning af sådan her, er det ikke det, vi kalder en normal vejrtrækning. Og du skal stadigvæk alarmere og gå i gang med hjertelungeredning.